Uden at mad og drikke, du har helt den ikke. Vi har været ude og kigge på lidt mad, og nu har vi så bevæget os over til lidt drikkevarer. Det er Sallings vinafdeling, der også er på messe i dag. Og hvad er det, I har taget med? Jamen altså, vi har jo taget vores A-game med, hvis man kan sige på den måde. Det er jo alt det fra skattekammeret af, vi har taget med. Men det er jo også lige meget for at vise, at Sallings vinafdeling også har de lidt mere specielle produkter. At vi ikke hele tiden kun kommer med tilbud, men vi også ligesom kan ramme samleren eller entusiasten også samtidig med den. Så det er jo alle de sjove ting, vi har taget med igen den her dag. Og vi blandt andet har lavet den her lille smagbar herovre også, kan man sige, hvor vi har alt fra de bedste Brunelloer, bedste Barolo og så også noget første kry produkter også. Ja. Hvorfor er det vigtigt ligesom at forvise, at vi har altså også det her, der er E-klasse? Jamen, Salling er jo kendt for ligesom, at være det luxe supermarked her. Og det er jo ikke kun vores tøjmærker og vores møbel, men det er jo også i vores superafdeling. Vi har jo alle de bedste råvarer nede ved os, nemlig sige, også lokale, kan man sige. Men det er også lige så meget for at sige, at vinafdelingen ikke bare er en vinhylde, ligesom i alle andre butikker. Vi ligesom har alle de spændende produkter også, kan man sige. Alle de samlerne ligesom leder efter, kan man sige. Ja. Hvis vi lige prøver at bevæge os over mod hylden her, så kan vi lige spørge, selvom det er stadigvæk lidt tidligt på dagen, men hvordan har messegæsterne taget imod det her så? Ja, messegæsterne har jo egentlig taget pænt imod det og synes, det er meget, meget spændende. Jeg tager lidt penge for et glas, kan man sige. Det er måske lidt offensivt, men de tingene tager rigtig, rigtig godt imod det, og meget interesseret også, kan man sige. Nu starter vi godt nok tidligt her kl. 10, altså, så smagningen har ikke været sådan helt op at køre endnu, men jeg regner med, at den ligesom kommer her over dagene. Og det er jo en flot hylde, du har taget med og fået stillet op. Kan du fortælle lidt om, hvad det er, vi har? Jamen selvfølgelig. Som sagt, det er jo alle de forskellige kammerer, nemlig. Så det er jo alle vores top whiskyer herovre fra, blandt andet fra Glenfiddich og fra Glenmorangie hernede. Vores helt nye gin & tonic-serie også, som kommer ind her, det er jo også igen alle de mest high-rated produkter, vi har på markedet igen. Vi har også noget lidt kryklassificeret Bordeaux herovre. Gaia Engelmarks vin over til Pius César, som er oppe i de helt store Barolo'er. Og så selvfølgelig Krug her, som er vores helt store champagne-mærke. Og så noget af de enkelte Dom Pérignon helt over til højre herovre, som er deres P2-serie. Som en af de der flasker, man ikke ser til dagligt. Der er vist nok kun 2-3 flasker herovre. Så det er det helt klart, det spændende og sjovt. Hvordan er det så som udstiller, så får lov til at vise skatkammeret frem? Jamen det er sjovt. Altså det er for mig, som jeg selv er en ret stor vinassociast, at det er jo rigtig, rigtig sjovt at vise det, jeg vil sige. Det er jo helt klart det, alle de produkter, jeg synes, der er rigtig sjovt at lege med. Men også at vise frem og give historien, for det kræver vin også igen. Jeg har også en egen historie i hvert fald. Ikke bare med produktion, men igen, hvad tiden har været igen, og hvad de har oplevet igennem det også. Både op- og nedture. Og det er ligesom for at sige til folk, at der er sådan en stor smag, som bliver så ventet her, hvis man gider at ofre lidt på det, kan man sige. Nu er der så messe her de næste 3 dage, når det nu bliver søndag aften, og du pakker sammen igen. Er der så sådan et eller andet, du gerne vil have opnået med at have været der i løbet af livet? Jamen altså, jeg vil gerne have alle samlerne også ligesom for øjnene op for Salling Super, at vi ligesom har de produkter, de måske går og leder efter. At de ikke hele tiden skal ud til vinforhandler eller vinleverandør, eller skal sidde på en auktion, eller skal udlande og finde dem. Vi har dem nede i afdelingen, nemlig. I er velkommen til at komme ned og se dem igen. Og også det, vi begynder at lave flere og flere smag hernede, og det skal folk opleve, synes jeg. For det er jo det, jeg hellere gerne vil give folk. Det er en oplevelse, ikke bare på smag, men også igen, hele helheden i, hvad vin egentlig er.